Munkholm præsenterer Svingbukker fra Schrøder Group 30 gode argumenter. Argument nummer 1. Ved bukning i tynde plader bliver hjørnerne ikke krøllede, når alle sider skal bukkes. Argument nummer 2. Ved bukning hen over huller bliver hullerne ikke ovale, og frie huller bliver ikke kantede. Argument nummer 3. Ved høje kassebuk bliver siderne mere parallelle, og luftspalten kan kontrolleres 100%. Argument nummer 4. Rustfrie eller lakerede plader får ikke skrabemærker. Argument nummer 5. Hvis en tynd plade ikke er helt ret, men bølger lidt, bruges bukkevangestoppet, så bliver der målt fra den korte side af pladekanten. Argument nummer 6. Svingbukkerne er ikke afhængige af tolerancen af pladetykkelsen, for når et program hentes igen, passer emnet på mål i første buk, og derved undgås unødig skrot. Argument nummer 7. Pladen bliver mere afstresset ved svingbukning end ved kantpresning. Derfor mindre eller ingen opretning efter svejsning. Argument nummer 8. Softwaren kan bruges til at simulere bukkeforløbet af nye emner i skala 1-1. Argument nummer 9. En svingbukker fra Schrøder Group er også en genvej til tættere samarbejde med jeres udviklingsafdeling ved udvikling af nye emner. Argument nummer 10. Bukkekvaliteten er den samme for en plade med tykkelse på 1 mm som for en plade med tykkelse på 5 mm. Argument nummer 11. Der produceres flere emner på samme tid og med én operatør. Argument nummer 12. Med en svingbukker kan emner sælges på bedre kvalitet, end der opnås med en kantpresser. Derved kan fokus flyttes fra prisen. Argument nummer 13. En operatør er nok til plader i alle størrelser. Argument nummer 14. Ensartet kvalitet med færre omkostninger. Investeringen vil tjene sig hurtigt hjem. Argument nummer 15. Mulighed for automatisk bukkecyklus med pladefastholdelse af sugekopper. Argument nummer 16. Alle ønskede radier kan programmeres og bukkes uden mere udgift til indkøb af værktøjer. Argument nummer 17. Mulighed for to sæt værktøjer i maskinen og i et program. Argument nummer 18. Færre værktøjsskift, flere radier med samme værktøj og færre antal værktøjer samlet set. Argument nummer 19. Hurtig programmering af et nyt emne. Argument nummer 20. Svingbukkeren anvender kun strøm under arbejde. Argument nummer 21. Der forekommer ingen tunge løft, da pladen ligger fladt på bagstopbordet. Argument nummer 22. Der forekommer ingen dårlige arbejdsstillinger, da pladen håndteres let rundt på bagstopbordet og loades med kran. Argument nummer 23. Større arbejdsglæde uden løft. Operatøren kan alene bukke selv store og tunge plader. Argument nummer 24. Operatøren kan holde tempoet hele dagen med overskud og bedre overblik. Argument nummer 25. Ved modsat buk skal pladen ikke vendes. Argument nummer 26. Nye muligheder med flere opstillinger ad gangen end med kantpresser. Argument nummer 27. Opgive gamle rutiner og lad operatøren blive udfordret, for der er meget, som kan laves anderledes. Argument nummer 28. Arbejdsmiljøet forbedres i forhold til kantbukning. Der vil forekomme færre tunge løft under arbejdet. Argument nummer 29. Der forekommer ingen larmende hydraulik. Argument nummer 30. Maskinens konstruktion er indrettet ergonomisk rigtigt for operatøren. Udtalelse fra en underleverandør til Technovation. Svingbukkeren fra Schrøder er udviklet med den mest effektive teknologi, der fås på markedet. Med maskinens størrelse og mange nye faciliteter er det en kærkommen udvikling til vores virksomhed. Udtalelse fra en vinduesproducent til Technovation. For at lave et emne med 17 buk, skulle der tidligere laves 8 omstillinger, der hver tog 15-30 minutter. Nu er forløbet skåret ned til 3 omstillinger. Det har både resulteret i en høj ensartet kvalitet og en lavere stykpris.
Alene på bukning af dette emne tjener svingbukkeren sig hjem på mindre end 4 år. Udtalelse fra en maskinproducent til Technovation. Der foretages ingen tunge løft ved Schröder svingbukkeren, da dette kan gøres med en kran, og alle arbejdsstillingerne er lempelige, da pladen håndteres let rundt på bagstoppet. Faktisk er alle tidligere rutiner omkring bukkearbejdet i dag en saga blot, når det gælder svingbukkeren, fordi bukkeprocessen er så velautomatiseret. Medarbejderne er der også vilde med den. Udtalelse fra en dørproducent til Technovation. Vi havde længe diskuteret, om vi skulle købe endnu en kantpresse eller en svingbukker, men vi valgte svingbukkeren især af hensyn til helbredet. Den sparer os for mange tunge løft i det daglige. Forskellen er, at her ligger pladen i maskinen og skal ikke løftes under hvert buk, som ved en kantpresse. Uddrag fra artikel om svingbukker udarbejdet af Jørgen Berg Hansen og udgivet i bladet Magasinet Arbejdsmiljø november 2015. Før maskinen kom til, var de tre mand om at håndtere de store og tunge metalplader. Når pladerne skulle bukkes, gav det uhensigtsmæssige og dårlige arbejdsstillinger. I dag kan operatøren selv styre pladerne ved hjælp af en kran, magneter og ruller, og tilmed bukke metallet mere præcist end tidligere.